Ja, publikum, så I får lov til at sidde og slappe af for længe. Giv de to næste kompetenter en stor hånd. Daniel Brix og Lasse Valder Nielsen er i gang med 280 kilo. Sådan der. Han kom derude af. Daniel kæmper. Ja. Det blev der var, til Peter Finken. Ja. Sådan cirka. Det kræver noget størrelse. Daniels kommentar. Du fik den lette. Forholdsvis sikker på, at de var alle sammen.